Hej August, tillykke. Tak. Du har lige vundet U8-rækken. Ja. Hvordan har du lige nu? Godt. Du er godt. Og hvor gammel er du? 6. 6 år kun. Hvordan havde du det sidst, din kamp blev afgjort på en afgørende bold? Var du nervøs til sidst? Ja. Hvad tænkte du til allersidst, da du har vundet? Yes. Ja. Yeah. Og har du noget forbillede? Fra, når du, er nogen, hvem er din yndlingsspiller? Roger Federer? Ja. Han kan du bedst lide. Du har også storebror, ja. Oscar. Ja. Tror du, du kan blive bedre end ham om nogle år? Det ved jeg ikke. Ja. Det ved du ikke. Det tror du godt, du kan blive. Ja, det er også sjovt. Og træner du tit sammen med Oscar? Ikke så tit. Ikke så tit. Men du tror, du bliver bedre end ham? Ja. Ja. Tillykke med det. Tak.